alle sammen og velkommen til den her video. Nu har jeg Mikey med. Sidst var det Miklas. Og i dag der skulle vi prank min fars kæreste, så først blev en torsdag. Men det kan være lige meget. Vi skal prank min fars kæreste Malene med, at hendes søn er stukket af, fordi de kommer op og diskuterer over et eller andet på PlayStation. Malenes søn Mikkel har gemt sig under sengen, og Miklas han sidder oppe på trappen for at høre, når de kommer ind ad døren. De er lige nede at handle, så han kan gå ind på værelset og være mega sur. Og mig og Mikey skal så forklare hele situationen af, hvad der er sket. Så det skal nok blive sjovt. Er du klar? Ja. Goodie. Vi kan altså ikke finde Mikkel. Hvad? De kommer op og slås over PlayStation. Hvad? Ja. De kommer op over, fordi Miklas han vil se Trigger Gaming. Og Miklas han sidder deroppe, og Mikkel han løber bare ud, fordi han blev mega irriteret over, at han ikke måtte se mønster og det der. Miklas, kom her ned. Miklas! Miklas, kom her ned. Sparket til det hele, og så løb han bare. Mikkel! Hvad er sket? Mikkel! Vi kom til at slå os op på PlayStation. Hvad nu? Havde I ikke tid på det? Nej, men det var den der trækker nede med Mikkel. Er han gået ud af døren, eller hvad? Ja. Ja, han smidt sparket til det hele, og så blev han smækket dernede. Hvad gør du? Jeg går ud og finder mit barn. Nå, okay. Jamen, så holder jeg øje af jer. Mikkel, kom her. Her, sted her. Hun må ikke kunne se. Ikke noget med sådan. Kom ind og tag ham her, så går jeg lige ud og kigger. Det må ikke blive ondt for nu. Er det også sådan? Hvor er I dumme alle sammen? Det er dumme, ikke også? High five! High five! High five! High five! Sådan, mand. Ja. Jeg gider ikke snakke mere. Hvorfor ikke det? Nej, så siger tavlen. Selvfølgelig var det det. Var det sjovt, Malle? Nej. Er du sikker på det ikke? Ja. Jeg synes nu, det var meget sjovt. Det synes jeg også. Hvem synes, det var sjovt? Ræk hånden op. Yes! Yes. Jeg rækker også hånden op. Og så siger vi tak til vores gode skuespillere lige her. Mikey, Miklas og Mikkel. Har du en YouTube-kanal? Ja. Husk at abonnere på den. Der ligger link nede i beskrivelsen. Tak til Malle for at være med. Pranken er vellykket. Malle blev bekymret for at komme med på den. Og alt er godt. Alt er bedst og godt. Alt er her godt. Hej Milas. Husk at like for mere crazy stuff med min sindssyge familie fra Odense. Og så husk at se min tidligere video, hvor jeg pranker min far. Og så ses vi bare i min næste video.